Hej så. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man rapporterer en spiller ind på ClashPP. Og det gør man ved at gå ind på vores hjemmeside, clashpp.dk. Og så, hvis du ikke allerede er logget ind, det er jeg her, men ellers så trykker du registrer, så laver du en bruger ved at udfylde dit Minecraft brugernavn, en e-mail og laver en adgangskode og trykker acceptere. Men nu logger jeg lige ind her. Så går vi ind under forum heroppe, og så ruller vi ned. Og så kan vi se hernede under rapporter, der kan vi se reporten spiller. Og her, der er det altså, der er det vigtigt, at man lige går ind under her, og man bruger den her skabelon. Og det er vigtigt i alle ansøgninger på hjemmesiden, at man bruger skabeloner, der allerede er lagt ud i forvejen. Og det gør det også en del nemmere for en selv, så man ligesom ved, hvad man skal have med. Og det her, det er simpelthen, grunden til, at vi har dem her, det er simpelthen, det er information, der er nødvendig for, at vi kan ligesom tage stilling til, om der er belæg for det, man siger. Så vi har kopieret, man kopierer den simpelthen bare sådan, altså markerer den, og så trykker man Ctrl-C. Kopierer den, formularen her. Så går man tilbage til rapporterende spiller, og så laver man et nyt post herinde. Og her der skriver man så eksempelvis report af, og så kan jeg skrive mit eget navn for, det, altså det kunne være reklame. Så paster man skabelonen ind hernede, og så er det selvfølgelig vigtigt, at man udfylder det hele. Øh, det gider vi ikke til at gøre nu, men så udfylder man sit brugernavn her, og navnet på spilleren, der skal rapporteres, og dato og tidspunkt for, hvornår den her hændelse er sket. Altså hvis det nu var reklame, jamen, det behøver ikke at være lige altså præcist, men i hvert fald en dato på, hvornår det er sket, og gerne et tidspunkt i nærheden af, hvis man nu ved det, det er lige meget, det er plus minus et par timer, det er mere, så kan vi gå ind og finde det i de forskellige logs, så det er bare en hjælp til os. Og beskrivelse af, hvad der er sket, jamen der er blevet lavet reklame, og beviser. Her der er det vigtigt, at man linker enten nogle screenshots eller video. I tilfælde af, at vi ikke kan finde det i logsene, så er det vigtigt, at der er vedhæftet noget bevismateriale, så vi ligesom slipper for at skulle gå ind og kigge i de logs. Fordi de er jo heller ikke altid, at de gemmer så lang tid. Det er heller ikke altid, at de er præcise. Så vigtigt med screenshots eller videoer eller andet relevant materiale, kan man sige. Yderligere informationer eller oplysninger, jamen ja, det kan være hvad som helst. Og det er jo selvfølgelig ikke noget, man behøver. Altså alle de her ting er jo ikke noget, man behøver, men som udgangspunkt skal det udfyldes. Nu siger vi, at vi har udfyldt denne her, og det var for reklame. Jamen så trykker vi indsend, og whoopty, så ligger den herinde under reporten spiller. Og så vil vi selvfølgelig tjekke det igennem. Og det er ikke sikkert, at man får svar med det samme. Det er ikke sikkert heller ikke på ansøgning, at det bliver set med det samme. Men vi gør vores bedste for, at det går hurtigst muligt. Det var i hvert fald, hvordan man rapporterede en spiller på ClashPP.